Det er nemlig den første kamp i aften i heavyweight. Lad os få det blå ringhjørne herop. Og så skal vi have fighteren i det blå ringhjørne. Planet Eater står der på trøjen, og Mirko Lemjak står der på det, vi kalder subtitle og en rekordliste på 6 sejre og et enkelt nederlag. 185 cm høj og 120 kg sidder der på, om det er noget, der kan sige gadunk, når de drenge rammer dig op. Nick, du kender det bedre end de fleste. Det er der ingen tvivl om. Det kan gå rigtig, rigtig hurtigt, og det har jeg også selv prøvet. Og samtidig så kan det også være en kamp, hvor gassen hurtigt går ballongen, fordi at, der er nogle kilo på drengen, og det kræver altså også en god gastank. Og hvis ikke man har lavet cardio nok derhjemme, jamen så er det altså det her, der kan gå langsomt, når det er, vi kommer længere ind i kampen. Men det bliver spændende at se. Det kan være noget, der er hurtigt overstået. Det kan også samtidig være en kamp, der går alle tre runder. Alt efter, hvad for et tempo, det ligger for dagen. Det bliver vi meget klogere på. Lige om lidt, nu får vi i hvert fald Lemjak i ringen, eller i buret. Ja, mine damer og herrer, så fik det blå ringhjørne op i ringen til kampleder, som igen prøver, er Martin Rud, som er byttet ud her til første kamp på mainkartet. Mine damer og herrer, vi skal have det røde ringhjørne. Stemning i hallen. Vi får arrangeret det røde ringhjørne her. Kasper Hansen fra CSA.dk 3-0 på hjemmebane med en masse følgere her i hallen i aften, der er for at støtte ham i hans amatørkarriere, som på sigt godt, hvis han fortsætter, som han har gjort indtil nu, kan ende med en pro-karriere inden for den næste års tid. Og hvad er det, Kasper Hansen? Hvad er det, han gerne vil? Jamen altså, vi har jo set ham tidligere to gange mod Jakob Dyrup, og Mirko, som han er op imod i aften, er en stærk tysk bryder. Han har kun ingen nederlag, og ham han har tabt til er den regerende verdensmester i amatør MMA. Så altså en dygtig, dygtig tysker. Så jeg håber, at de har arbejdet på deres anti-grappling. De har arbejdet på at undgå, at Kasper bliver taget ned af Mirko Lemjak her, og så får lov til at lægge det pres på, han er god til. I det blå ringhjørne fra Tyskland. Fra Planet Eater MMA, giv en kæmpe stor hånd til Mirko Lemjak! Og mine damer og herrer, så kommer vi over til det, man hvis du godt kan kalde en hjemmebanefavorit i dag. Her fra CSA i København. Mine damer og herrer, i de røde ringhjørne, giv en kæmpe stor hånd til Kasper Hansen! Ja, mine damer og herrer, kampen er i kamp i heavyweight. Værsgo. Og Martin Rud, kamplederen, skal lige komme med de sidste instrukser, og man må jo også formode, Nick, at når Mirko Lemjak, han har kun tabt til verdensmesteren, det er en ærlig sag at tage til en, der er verdensmester, men når man tør slippe ham løs i buret med en verdensmester, må det jo være, fordi han kan noget. Det er der ingen tvivl om, og han kommer altså også med en stærk brydebaggrund fra Tyskland, og han har uden tvivl tunge hænder. Det har Kasper Hansen også, så det bliver spændende at se, hvem der kommer bedst fra start, og måske får sat et aftryk på den her kamp. Altså god start her, Kasper Hansen, der får sat nogle tunge slag op. Men holder også en god afstand og prøver at holde sig ud af den her distance, hvor at Mirko Lemjak kan skyde ind og måske få kampen til gulvet. Går han right her, og der er Kasper Hansen altså gulvet. Og der er den altså afsluttet. Ja. Den er stop her. Kasper Lemjak vinder på knockout i første omgang med, ja, kun og vel 40 sekunder ind i første omgang. Det var et ordentligt røn, han sendte. Det var det, altså. Det var en overhand right, der rystede Kasper Hansen. Han var altså helt ude af gulvet, og ja, så er det altså overstået på kort tid. Der er helt stille i hallen lige nu, og det er der jo selvfølgelig, fordi at, det er jo ikke det, man forventer, når en hjemmebanemand, han taber kampen. Ej, det men lige meget hvad, så var det altså en stærk overhånd af den tyske kæmper, og så får vi altså kaldt sejren. Ja, og heldigvis er Kasper Hansen oppe igen, men det var virkelig, virkelig, virkelig et alvorligt røn. Han kom ind med det der Lemjak, har altså kun prøvet at tage. Lad os lige se den en gang her. Der rammer han første gang.
der tilbage 3, 4, 5 gange bliver han ramt. Og helt fornuftigt at gå ind og stoppe. Første kamp på maincardet. 40 sekunder inde i første omgang på en teknisk knockout. Mine damer og herrer, blev der vinderen i det blå ringhjørne fra Planet Eater i VMA i Tyskland, Mirko Lemay. Nu er jeg spændt på, hvad Kasper Hansen har at sige til denne her. Mirko, you gotta need your medal. Sandra? You came with Section 1. You came with a good record already. You made an unbeaten Dane eat your overhand right. How does it feel to stand with the victory in Denmark? Feels great. Everything is fine. I'm working a lot. You have a good team, good coaches, and that's the result. It was a quick win, and congratulations. It was a beautiful performance. Mirko Lemay with the win.